Bente. Hej. Jeg hedder Susanne, og jeg er sygeplejerske. Ja. Jeg ringer til dig, fordi du er lige kommet hjem fra din indlæggelse på hospitalet. Jeg vil høre, hvordan det går med dig. Jamen, det går da stille og roligt. Jeg prøver at gøre min bedste for at komme op på toppen, men jeg har stadig problemer med at kunne spise, fordi jeg har ikke noget appetit. Så jeg har stadig problemer også med at trække vejret, den her morgen i hvert fald. Og så kan jeg også ikke gå meget i bad eller børsen af mig selv, fordi jeg kan ikke så meget. Jeg har ikke noget kraft. Nej, det er jo, der er kendetegnet ved at have koldt, det er, at man ikke har mange kræfter. Fordi at det er svært ved at komme af ved luften. Det har man svært ved, når man har koldt. Og det kan også godt give dig åndenød og så videre. Og det, at jeg gerne vil have dig til, Benne, det er, at, som vi har snakket om, at du skærer lidt ned på dine cigaretter. Jeg har jo hørt, at du ryger 20 smøger om dagen, og jeg vil gerne have faktisk, at du helt stopper. Eller det vil være rigtig godt for dig, fordi at det kan reducere din risiko for, at din sygdom bliver forværret. Ja, det kan jeg også godt forstå, men nu er jeg høj i mange år, og jeg kan jo godt også være ærlig og sige, at jeg ryger ikke så meget smøger mere, som jeg plejer. Men nogle gange så kan jeg godt ryge måske 3 smøger på en dag. Det er i hvert fald bedre end de 20, som du havde gjort førhen. Så det er et stort fremskridt. Det synes jeg, det er rigtig godt klaret, Bente. Ja. Så har jeg jo også givet dig sådan en motionsplan. Ja. Så det er en folder her, som jeg har givet dig med hjem. Jo. Som er nogle øvelser, du kan lave derhjemme. Ja. Jeg ved ikke, om du har fået kigget i den? Nej, det har jeg ikke nu, men jeg skal herop til juletamtam med min familie. Og jeg regner med at tage den med, og så kan vi sidde og læse det, så kan det give mig nogle gode idéer, så kan det også vide, hvad jeg går rundt og laver. Det synes jeg er en rigtig god idé. Fordi at, det er jo også godt at være sammen med nogle andre, så du ikke føler dig alene. Ja, ja. Hvordan går det med sådan at gå ture og så videre? Hvordan går det med det? Jamen, ikke så meget. Jeg har lige fået mig en lille hund, som jeg går en lille tur med en gang imellem. Men jeg prøver at gøre min bedste igen og igen. Det er så svært. Jeg føler mig som om, at han er ikke til det eller kraftigt til det. Men jeg ved, at det er nogle ting, der skal gøres for at kunne forebygge min kold sygdom. Ja. Her er det jo også rimelig koldt udenfor, så ved jeg, at det ikke er så rart at være udenfor, når man går rundt. Nej, det er det ikke. Nej. Og der kan jeg så råde dig til, at du tager ligesom et halserklæde eller et tørklæde om din mund. Ja. Så det vil være rigtig godt, så du får ligesom opvarmet luften, når du går rundt. Ja. Ikke trækker vejret ind. Så det vil jeg i hvert fald råde dig til. Tag et halserklæde med og tag det lige op over munden. Det vil være rigtig fint for dig. Jo. Hvad med, jeg tænker på mere med at gå i bad, med at spise, med at vaske mig selv. Har du en eller anden kontakt til kommunen eller til der kan hjælpe mig? Ja, vi har haft kontakt med kommunen, og de har også snakket om, at du måske skal have hjemmehjælp. Ja. Fordi at du ikke har kræfter til selv at vaske dig og sådan noget, som du siger. Ja. Det vil være en rigtig god idé, men det der med at spise, det er noget, du selv skal gøre, og der vil jeg råde dig til, hvis du alligevel ikke føler dig sulten, så skal du virkelig bare sørge for bare at få lidt mad. Jamen, jeg kan ikke bare lide det med, at det serverer mig. Det er det, der er problemer. Når jeg siger mere, så har jeg slet ikke noget appetit. Nej. Men altså, du er simpelthen nødt til at spise, og du må vide, at du er nødt til at have nogle proteiner og noget fedt, for at din krop, den bliver genopbygget. For også når du kommer til at træne og så videre, så kan det godt være, at du... Jeg fik lige problemer med min forbindelse igen. Hvad sagde du? Nej, men det er med, at når du begynder at lave noget aktivitet, laver noget træning, så går det lidt bedre med appetitten. Det har vi i hvert fald, det er sådan kroppen fungerer, at man får lidt bedre appetit, når det er, at man begynder at bevæge sig noget mere. Ja, jo. Jamen. Og du kan også gå på sådan nogle hold, som vi har her i kommunen. Ja. Hvor du kan komme sammen med andre koldpatienter og dyrke nogle træningsøvelser sammen med dem, og du kan jo snakke med dem, og så har I lidt fælles... Ja, det kunne være mega godt, fordi jeg er træt med at sidde her alene hver dag, fordi jeg kan gå en lille tur. Så det vil være en stor hjælp for mig, for jeg kunne undgå at sidde hjemme alene. Ja. Så også nu mere motion du dyrker, nu mindre åndenød får du. Ja. Det er en del af din behandling. Ja. Hvordan går det med at tage din medicin, det du skal have taget hver dag, for at forebygge, at det bliver forværret din sygdom?
Altså nu hvor jeg kom hjem her for 2 dage siden, og jeg har taget de piller, som jeg har skrevet til min recept, men Du har jo sådan en, du skal inhalere. ja, noget sådan piller. en, ja, Ja, de andre piller, det er ikke noget for din koldsygdom. okay, Du har sådan en, kan du huske den? Den, som du skal inhalere. ja, Du har sådan en lille ja, med dig om, hvordan du gør det, fordi at det er vigtigt, at man gør det på den rette måde. jamen, jeg prøver bare at lægge min morgen, så kan jeg bare puste uld. Ja. Det du skal huske, inden du gør det, det er, at du trækker al luften ud af dine lunger. Ja, Så er med at puste al luften ud af dine lunger, godt som du kan. Og så skal du hurtigt suge det ind, det her pulver, med den her, have mundstykket i munden, ja, og så suge rimelig hurtigt, og så dine lunger bliver fyldt helt op. ja, Det skal du gøre hver dag, og det Hver kan dag. være om morgenen eller om aftenen. Det er underordnet. Men bare gør det som en fast rutine. det gør jeg, men det er de regler, du husker på. Ja. Ja, Så, og du har jo også det her akut medicin, hvis det er, at der sker noget. Du lige pludselig får en akut åndenød, som er virkelig svær. Så skal du tage det her akutte, som gør det afhjælper det. det har jeg da. Ja, Ja. det er godt. Ja, Jamen, så vil jeg sige rigtig tak for en god snak med dig, Bente. selv tak. Så håber jeg, at vi snakkes ved om et par uger. Det gør vi. Så kan jeg høre, hvordan det går med det hele. Ja, Og du også følger din kostplan, som jeg har givet dig. ja. Jeg håber, det bliver bedre, og tusind tak for, at du gider hænge og høre, hvordan jeg har det. Det var godt. Ja. Selv. Så må du have det godt. Den. Ja. Hej, Bente. Farvel, du. Hej.